Bedre skal vi se godt, mor. Ja, goddag, jeg er glad TV. Goddag. Jeg skulle filme, hvor søde I var. Jeg skulle da ikke filme, hvor I ser frække ud. Kan I ikke være søde? Goddag. Goddag. Emma, skal du være klovn, når du bliver stor? Nej. Nå, hvad skal du så være? Jeg skal ikke være noget. Skal du ikke være noget? Jo. Så skal du bare være en klog. Jeg skal være dyrlæge. En dyrlæge? Ja. Okay, hvad laver sådan en? Pas. Se på dyrene, om de har det godt. Okay. Hvis du de er søde. Nej, hvis du de ikke har det godt. Og de er syge. Det tror jeg, du vil blive god til. Det tror jeg, du vil blive rigtig god til. Jeg ved ikke, om jeg skal det. Jeg tror bare, jeg skal det. Ja, det er da en god idé. Hvad med dig, Frederikke? Hvad skal du være, når du bliver stor? Skal du være en klovn så? Nej, jeg skal være... Hvad skal du så være? Jeg skal være en prinsesse. Skal du være en prinsesse? Det kan man ikke være. Hvad laver en prinsesse? Hende... Så ud af vinduet. Kigger hun ud af vinduet? Hvad? Kig. Og en kigger om freden kommer. Okay. Tror du ikke, det bliver lidt kedeligt? Nej, Nå. Det tror jeg altså, den gør. det gør det ikke. Hvad, Emma, hvorfor har du et sår i panden? Jeg har slået med skumstil i hovedet. Hvorfor gjorde hun det? Det var fjollet. Det var fjollet. Nå, hvad var det så? Hun gør det faktisk med vilje. Gjorde hun det ikke med vilje? Jo, hun gør det. Emma, hvorfor er du så fjollet lige nu? Nej, jeg skulle sige det. Du er meget fjollet. Du har over bag din trøje. Du har over bag. Nå, fordi jeg frutter. Du har lige over lidt bag din trøje. Emma, Hvad skal vi ikke lave noget andet? hvad skal vi lave? Noget andet. I skal op og puttes lige om lidt. Nej. Jo, Nej. jo. Nej. Hold da op. Nej. Klokken er faktisk mange. Nej. Jeg vil være længere op, ellers så går jeg. Hvor går du hen? På legepladsen. Det må du ikke. Men der skal jeg bare ikke selv. Ikke du. Det er heldigvis ikke dig, der bestemmer det. Jeg ved det godt.